jeg har jo kontakt til ret mange af aviserne, også nogle forskellige journalister og sådan noget, ikke? Men jeg kan jo ikke regne med, at de laver artikler med mig hver eneste uge, sådan noget, ikke? Altså, det er svært nok bare at få dem til at skrive et eller andet om mig. Så det handler jo om, at man, hvis ikke at journalisterne bringer noget, så må man jo selv få bragt noget af avisen, og det gør man så typisk ved læserbrev. Så det har jeg så været i gang med at skrive læserbreve siden før sommerferien, ikke? Så det er 4-5 måneder før gik jeg ligesom i gang med at, nu bliver jeg nødt til at blande mig mere i debatten, ikke, end jeg allerede havde gjort. Så det, og så er jeg så, så er jeg så gået i gear op efter sommerferien fra august måned, der cirka sendt læserbrev om ugen. Så der har været i Dagbladet har der været læserbrev i hver eneste uge, og i Roskilde Avis har der været læserbrev i næsten hver eneste uge, ikke? Så det er jo fedt, og især nu her, hvor jeg tror jeg har 3 læserbrev som jeg har sendt til aviserne, og i den store avis, den som kun kommer 2 gange om ugen, der er jeg slet ikke kommet på hjemmesiden, fordi jeg tror, at det er fordi, der er simpelthen så mange, der sender ind. Og rigtig mange af de kandidater, som ikke har skrevet det eneste læserbrev op til nu, og nu er vi 3 uger før valget, de bliver jo desperate, ikke? Så der er rigtig mange læserbreve. Og der må man sige, at hvis jeg får det i, så er det fedt. Så vil det være super fedt. Og hvis ikke jeg får det i, så må jeg jo bare kæmpe videre på en anden måde. Men så har jeg heldigvis markeret mig rigtig meget af aviserne hen over de sidste 3 måneder, ikke? Jeg håber dog, at jeg får et i, fordi hvis jeg får det, så er det bare lige det sidste ekstra opmærksomhed, at folk også lige ser mig, at jeg skriver noget i løbet af valgkampen. Så de tror, jeg bare sover fra nu af, ikke? Så hvad kan man gøre? Du siger, at man kan ikke regne med, at aviserne skriver om en. Hvad kan man gøre for at øge chancen? For at de skriver om en? Ja. Giv dem nogle historier. For eksempel jeg blev interviewet omkring klimaet i valgkampen som valgtema, hvor min påstand jeg arbejder med klima til daglig, og så havde jeg sagt til en journalist, at det havde en lavere prioritet på den politiske dagsorden, og det blev sikkert heller ikke et specielt stort emne under valgkampen. Og så var han interesseret i, hvorfor jeg ikke mente det, og hvorfor jeg ikke havde det med som mærkesag, når nu jeg arbejder med klima til daglig. Så det var en historie, som han fik, og som han synes var spændende. Så generelt kommer jeg bare med masser af forslag til historierne, og så er der nogle af dem, hvor de bider på, ikke? Men det er svært at få dem til at tage historien, ikke?